Halløj og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller nogle normale games. Vi spiller først lidt med Nuvi, og så spiller vi lidt med Sagi og Fundok. Og det er simpelthen de her overtime challenges, de er lige kommet. Dem klarede jeg lige off-cam. Jeg viser dog stadig, hvor jeg fandt dem henne. Nede i videoen, for jeg skulle vise Nuvi, hvor de lagde henne. Ikke noget, der er svært. Altså, man skal rundt og finde sådan to ting. Og så er det det, og så kommer der nogle nye i morgen. Nej, jeg ved. Når I ser det her, så er det nok. Så er det nok allerede ude. Både fra. Ja, det må det være. Ja, okay. Nu skal jeg ikke så meget videre. Ud af lige hurtigt selvfølgelig. Både kønne i iPhone-shoppen. I må gerne abonnere, hvis I ikke har gjort det. Og like videoen. Det er sådan. Jeg kunne meget godt tænke mig at runde 15.000 subs inden året om. Vi er på 13,3 lige nu. Jeg tænker ikke, det er umuligt. Så hvis I lige subscriber, hvis I ikke har gjort det. Det vil jeg så sætte kæmpe stor pris på. Ja. Men lad os komme til videoen. Oh. Okay. Hvad så? Jeg tror du kom ind på Fortnite der, gør du ikke? Eller noget. Skete der noget? Ja, ja, altså du begyndte at hoste, og så samtidig så begyndte at kotte ud. Og sådan. Så var du faktisk ved at dø i dine ører. Ja, ja. Det kan man godt kalde det. Ja. Oh. Så det man kan få dig. Vi går lige sådan her. Zombie, ja, godt smadret døren. Super, smadret døren. Det er fint. Åh, det bliver bombet. Au. Og så kommer der kraftedeme med en minigun også. Wow. Ja, hey, der kan du også gøre det. Åh, shit, der er en ved mig. Ja, der er også en her. Han lager lige hurtigt. Du skal ikke smutte væk, mate. Tak. Er du Gucci? Nope. Åh, du er der. Okay. Her, medkit. Hvad gør du, boy? Hvad er det? Okay, kan du lige holde mig sådan, så jeg ikke offer nogen? Ja, yeah, men ligesom jeg kan finde ham, der jeg nokkede. Han ligger dernede. Men jeg hører en. Der kommer en her. Det gør der. Jeg er ikke match. Fuck. Jeg har. Nice. Havde du fået den? Nej, jeg har ikke fået den endnu, så jeg går over til den. Jamen, er den her guldbil her? Jeg har sikker på, hvor den er på ladet. Sådan en C, eller sådan, hvad hedder det? En kassette i bånd, eller noget. Ja. Er det, fuck. Det er lige her, eller sådan noget. Nu gik jeg med herinde alligevel. Så nu racist. Nu nazist. What? What? Gas chamber. Nej. Dem edits, du. Fuck you. Efter lige at gå, eller vi kan tage lige ind i stær. Booba you, man. De prøver at være 30 smidt også i hvert fald. Ingen om 150, ja. Ramte den forresten. Ham der fly, han er om 20. Ja, de begge to. Hvad er det sjovt, hva? Hvad er den? Er der på dig? Ja. Oh, ham har du. Derud. Ved ikke, hvad det fører til. Endnu en tur. Er det ikke en blå pump, hvis du ikke har? Men du er ikke så meget til pumpen. Jo, bedre end blå tag. Jeg har taget mit nærkampsvåben. Ja. Ah, ja, godt. Det er kun det, jeg bruger den til. Jeg kommer ikke til at snipe, altså sigt med den. Nej, for når du gør, så bliver du selv snipe. Så bliver jeg selv snipe. Det er bare launch. Enkelt, hvis jeg hiver den frem med, jeg skal bare løbe. Når der er en, der står på 2 meters afstand. Så. Ja, det er også gennem launch, Ben. Lad os gennem den. Ja, lad. Jeg ramte 100 her med. Han er skaldet. Han er nok. Også, han er meget low hernede. Han er meget low. Hvis han finisher, så er han kont. Han er kont. Er det? Okay, så bor jeg hans ven også. Nej, bare ved. Jo, han er kont. Han hoppede ned og døde. Men ikke? Okay. Han er meget low. Han er super low, mand. Hvad er det for en første? Super har haft flere. Se, det er så ikke så sjovt. Super. Fordi de er derovre, der får nok ikke lov til at rest dig lige nu. Er der andre steder, jeg kan rest? No. No. 66, lol. Ikke op. Det var lige okay. Oh ja. Baited lige hans trap. Ja. Det var overhovedet ikke planlagt, men det fungerede. Hvorfor lavede den cheeky? Det
bagefter i, hvis du får den hjem. Så bare gemmer. Lige indtil jeg bliver kommer hjem. Hej, Poul. Ja. Kom bagfra. Det var jo lige, at jeg kunne få nogle af hans våben. Ham jeg nakkede først. Ja. Du skulle skynde dig op. Oh shit. Der dumme jeg mig. Jeg vidste ikke, de havde en rocket launcher. Ah, oh, fuck, man. Hvad laver jeg? Okay, flot spillet af mig. Hvorfor? Au. Er du heldig. What? Au. Du made awesome? Oh, ja. Ham havde ikke engang set ham der. Det er nok. Nu laser ham her. Ja. Gør nogen på afstand, der skyder. Ja, der sætter jeg lige kastet dem der med det samme. Han nok. Nice. Ja, jeg har også. Ja, nok. Og han skyder mig igennem min væg. Åh, han har ham som ikke. Ah, han skyder mig ikke. Han må hoppe igennem mit loft. Okay, tak ikke chance. Kunne I lade være? Drenge. Nej. Kan jeg rift, når jeg... Nej, det kan jeg ikke. Okay. Okay. Jeg går bare over og bruger en bane, siden du bliver snipe. Åh, ja. Åh, shit. Her er der 1 HP. Nice. Jeg kommer, jeg har 1 HP. Jeg er nødt til at skal først ham, så man har noget liv. Ja, jeg først ham. Han har en anden. Han er ovenpå, et eller andet sted. Ja, det er. Oh. Han havde ikke noget HP. Jeg får også. Ja, det er jeg, når de skyder PG efter mig. Jeg er nok. Næh, det er det. Drenge. Jeg har ikke en i min boks. Jeg tog ind i min box. Jeg laser den ene. Åh, shit, det var kæft. Jeg skrællede den anden på skjold. Ja, yeah. I kom begge to i min. Jeg havde en trap, det havde jeg ikke. Så jeg kunne få dem begge to. Er folk der landet nede ved det? Ja. Fuck, det savner man godt dem hurtigt. Hvor han bare, reboot ham der. Det er derfor, man lige bygger bare lige... Just in case. Er bare en lille smule. Who is Justin, and who is his case? Justin case. Oh shit. Åh, prøv at løbe over de her mats. Prøv at løbe over her, det er lækker. Lækker? Det er lækker for mig. Nå, det gør det ikke for mig. Over det her. Nå. Ja, nu er det væk, nu er alle... Ja, jeg tager egentlig her, der er personlig her. Okay. Der er ingen stille og roligt. Også en lige ved siden af mig. Okay, godt, godt, der. Ikke high ground til mig, jeg glemte at bygge. Ja, så er det ikke nemt for high ground. Oh shit! He's in my box! I er begge i min box. Super. Han har skaldet ham der. Han, Den ene var low, han har drukket minus nu. Det er ikke bare en mening, at jeg kan gå ind i en box. Var det sgu sjovt, eller? Oh fuck. Oh shit! Nu kommer næste hold. Super. Det var deres call. Okay. Umiddelbart en skuffet situation, du er i. Nej, det synes du lige var. Okay, so anyways. Den trap på dig også. Ja. Det er jo sjovt, jeg fik den ene, men... Okay. Må han dø igen? Nej, det er deres trap, der tilbage. Ja. På en skala fra 1 til 10, Kønne, hvad synes vi om det? Det er skin? Nej. Den pizza du fik i går. Hvad fanden tror du kunne? Jamen, hvordan vidste du jeg fik pizza i går? Nej, det kunne være meget sjovt, hvis jeg gjorde. Jo, altså det der med, at den lyser blå, når der er nogen danser. Det passer ikke rigtig med det andet overhovedet. Og så... Det kunne faktisk være helt guld, synes jeg. Jeg synes simpelthen, det er for duket og rent skidt. Ja. Der er fonder faktisk... Jeg kan lige den fonder, Carl. Ja, det kan jeg faktisk også. Men han har ikke en krone på, jo. Nej. Det er også det eneste positive, det er, tror jeg. Men det, den fylder mig. Jeg har set andet over hans hoved, det er sort. Altså, der vil jeg... Øj! Man skal være så, hvad man siger her, ikke? Chagi er blevet racist.
Det passer bare slet ikke, fordi det er sådan en, det er en nederen form for sort. Det er sådan en, det er sort og blå blandet sammen. Altså, så giver man helt sort. Ja. Så det passer med guld. Ja. Så prøv at se, du kan godt se, der er forskel på farven i hovedet, og så de der volume ting, når han går, ikke? Jo jo, det er med blåt hoved. Ja, præcis. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Hey, nice. Ja, det var ikke ham, han havde fået den anden. Der er også en lige her. Der er en shotgun. Jeg skader dig ingenting, min shotgun. Jeg ved godt, at jeg har en god tech, men altså, hop op. Det kunne jeg ikke have det derfor. Ja, jeg har helt klart 2 AP. Ah, bro, det er lige der. Det var lige shotgun, skulle jeg have for. Vader, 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 der er 3 vader. Ja. Ring han. Ah, det er ikke det her. Fuck, der er mange. Ej, det er det mest akavede fra, jeg har haft det derfra. Hvad er der for evigt altid? Ah, det er voldsomt. Jeg dør. Fordi hvad skal du nok, og jeg skal rest dig, så det bare rest du mig, rest du mig, rest mig, rest mig, rest mig. Jeg ligger her, jeg ligger her, jeg ligger her. Åh. Åh. Åh, der kommer folk. Åh, oh, shit. Det har jeg ikke våben til. Hvad er du der i gang? Åh, fuck. Okay, han var der. Okay, jeg troede, det var ham, jeg havde skrevet ned til. Det var det ikke. De lignede bare hinanden. Åh, oh, nej, så er vi lige golden squat her, hva'? Ja, jeg vil lige være med. Der kan du gøre vores skinskrimmer, når du danser. Jeg tror, det var meningen, du skulle sige, det var bare, så er du bare grim. Det er sgu lækkert. Okay. Ah, fund nok, der kommer 3 mennesker efter mig, altså. Hvad har de af våben? Ja, battering, så SMG'er og... Fordi jeg har en grøn AR. Hvad sker her? Ja, går bare ind det. Okay. I har bedre våben end mig på kort afstand. Oh, absolut spray down. Det var ikke lige det var ikke den samme squat, det var en helt anden. Ja, ja. Alle, hele squatet pusher mig. Det var sådan, what? Er der nogen, der spiller et eller andet specielt, eller hvad sker der? Kalder du dem retarded for dig? Ja, totalt ret. Det er spæsser. Wow. Okay. Jeg kommer med sådan en udmelding, og så begynder at danse Fortnite. Og det er ham, der danser, det er ham, der lige har kaldt det her skin for sort. Så... hvilken farve er det her skin? Det er sådan mørkeblåt. Okay. Okay. Drenge. Okay. Super. Nej, det er løgn. Nej, hvor er jeg dårlig. Forsøg dog. Jeg skal altså lige lade. Jeg skal lige lade, mates. Jeg skal lige lade. Nej. Bader. Ej, okay, 40 i hovedet, man. Okay. Hvorfor dog må de sådan 4 personer, jeg forstår det ikke, mate! Jeg kan godt lide at stå og gøre sådan her. Jeg er ny taktik. Og så finder vi 50 Batman ranks og kaster dem alle sammen på riften, og så bliver det godt. Den er kaldt. Shotgun. Det er nok den værste lille vending nogensinde. Shockwaves og 2 gange Cyber Traps. Ja, okay. Den er... den blå shotgun til. Jeg tager det. Så finder jeg lige 5 Batman ranks. Se, så mangler vi kun 45. Sådan. Men jeg kan godt se, at vi er lidt fra de der 50, ser bedre. Jeg løber lige rundt. Der er nok kastet en dino. Okay. Kæft dinoet.
Oh yes, der er en, der blev ramt. Kig op Rift. Han dykker ned igen. Meget blot. Han er blevet laser, og så går han ikke ned igen. Så hurtigt. Angrib, drenge! Okay, hvor skal jeg simpelthen få fri på ham? Der er to, der vifter rundt. Der er en ramt for blue skjold. En ramt hvid. Sidst var han bare søg af. Jeg ved ikke, om der er halveret fem mere. Oh, ah, lægger flere derovre, Jas. Op med dem. Vi er nærmere vores 50. Ja, det er 15. Det er så godt nok. Det er ikke samtidig, men... De ramte ikke alle sammen, fordi de selv var siddet med. Okay. Der er ikke meget lige her. Fint nok. En mere på. Du tror måske, det er helt andet her. I think it is. En nok. Ja, der er en trappel der, ja. En, der er døde i riften. What? Ja. To, der er døde faktisk. What? Vi har gætting ind. Altså, lige på din bakke. Lige på mig. En low. Han er død. Nå, nej. Kamp 7. Ja, jeg ramte ham for 180 ish. Ah, nice. Jeg ved ikke, hvor de andre blev af. Der var mere end en. Han er laseret. Fedt nok. Han er nok. Jeg blev nok af et anker. Okay. Ja, han den måtte slet ikke registrere. Kan vi nå kønne? Ja, vi skal bruge riften, tror jeg. Jeg har bandager og et bål. Ja, vi skal blive op. Han går videre. Okay. Det er jo træls sted at begynde at glide, det der. Det er rigtig farligt, det der. Ej, den er ikke god. Super. Vi kan godt gøre ingenting. Der er en, der har 1 HP. En nok. Nice. Og det er ikke dig, det er ikke dig der. Jeg tænker, det var dig. Wow, shit. 30 i hovedet med en... Der har en RPG eller sådan noget. Oh shit. Jeg vil meget gerne. Hvor er du hen, du der? Kom her. Der er kun for mig også. Han har 1 HP. Somehow, han tror ikke, kommer bagved. Kom her. Det er ikke den der RPG ramte mig. Det burde den ikke gjort. Noget af en fest, vi kommer ud til dig, Hunter. Ja. Jeg tror simpelthen, at vi bare kan gå efter Northstar, måske. Vi er laser. Hilo. Hvem er gut? Se i bål. Ja, det har jeg. Så er det nok også et eller andet her ved loot, er det, ikke? Der står en lama. Jeg går over og tager den, som der er noget healing i den. En lama! Den vil vi gerne have. Og der er nogen, der ender op i bålet nordvest. De synes, det var til mig, simpelthen. Okay. They are not friendly. Han har ikke noget skjold. Han giver til mig. Jeg kan ikke forstrække, hvor folk er henne. Der er en nok. Jeg har en APG, det tror jeg ikke, han bliver glad for. Han er ramt. Han er nok ham her. Fondak har lært det! Fondak har lært det! Han har lært det! Han har ikke meget liv. Nej, han gør sagtens pick. I am getting... Noice! He pickaxed! Boom, boom, boom. Very nice. Very, very nice. Ej, jeg nåede ikke dans. Saki, du gør mit skin endnu grimmere, end det var i forvejen.